Det er noget særligt hver gang vi flytter. Afskeden med de vante rammer. Når et nyt kapitel begynder. Det er de gode oplevelser, som holder os kørende. Og vi er med dig hele livet. Ved de helt store omvæltninger. Og når det bare skal gå stærkt i hverdagen. Så er vi på pletten. Altid klar til at tage fat. Ja, vi har efterhånden prøvet lidt af hvert. Og selvom uniformen har ændret sig, er vi stadigvæk de samme, som dengang du mødte os første gang. For hos 3x34 har vi flyttet i mere end 40 år. Derfor ved vi, at hver tur gemmer på sin helt egen historie.